2. verdenskrig. De kastede af både England og Tyskland. Tyskerne, fordi de ville holde englænderne ude af Østersøen. Englænderne, fordi de ville holde tyskerne inde i Østersøen. Det er 2 forskellige slags miner, der er smidt i havet ud for Langeland. Den ene type er kontaktminer. Som står med et anker på bunden og oppe i vandsøjlen ved en kæde, og så står der så en mine, som fungerer ved at detonere ved kontakt med et skib. Det vil sige, at et skib rent faktisk sejler ind i minen, og så springer de og laver hul i skibet. Den anden mine hedder en bundmine. Den er mere avanceret. De virker med afstandssensorer. Det vil sige, at de har nogle sensorer i sig, som kan opfatte akustiske eller magnetiske signaturer fra skibet, der bevæger sig gennem vandet. Og når de så opfatter noget, som de mener er et skib, så detonerer de og giver et chokbølge gennem vandet og en gasboble i virkeligheden også, som gør, at når det rammer op under skibet, at der, hvor gasboblen er, der er ikke noget opdrift, så der knækker skibet faktisk i virkeligheden sammen.